Så Nick Andreasen får ud på, der kommer flere, der kommer ud. Tak, Ulrik Lindqvist er inde på start, og OB foran 1-0 efter mindre end et kvarter. Ja, det skider ikke, for de har fået advarslen før. Så Kasper Poulsen kommer kun op og får ganske lidt ramt på den, og der er utakker altså. Åh, oh, skidt. Ja, det er en heldig her, Christiansen, at Jakob Poulsen ikke får fat derinde, så i stedet for Helvig. H.H. Andreasen, Helvig igen, og indlægget, hvem kommer den til? Utakker, så står det 2-0 til OB, der har spillet mindre end 20 minutter. Og Utaka begge scoringer. Men skidt er Ulrik Lindqvist, han ikke i det mindste forsøger at tage kampen op med Utaka. Han er slået på forhånd. Holland. Tjemba Tjemba. Thomas Helveg. Holland går med igen godt der. Hansen Andreasen. Og hvem kommer der? Det gør det med det rene. Og så står det med 15-3-0. Ja, det er smukt OB-spil her. De får måske lidt let ved det hele, fordi AGF'erne ikke presser dem, men 3-0 til OB her. Og de er ikke nærmere at røre den. Noget spidsvinkel, den kommer ind der hos Steffen Rasmussen, der i hvert fald ikke dækker sit mål ret godt. Slår lige med sin venstre arm, ser det ud til på billederne her, Helvig. Ja, Jakob Poulsen over for Unisco. Skal Unisco endelig passeres for første gang i 5 kampe? Det skal han. Jakob Poulsen reducerer til 1-3. Ja, usvildt sikkert banket ind. Og nu kan man så sidde og forstå, hvorfor Lars Olsen stadigvæk ser alvorlig ud, selvom man fører 3-0. Utaka er godt. Farlig gennemløb. Oh, så er det, men det var det. Det er et lækkert mål. Alt tilgivet, tror jeg nok. OB's trænerstab og fans mener her. Fremragende udført af dem, men jo rent der. Prøv lige at nyde det igen her. Utaka er kraftfuld løb. Altså de der berøringer. Det er ikke slut endnu. Den må vel ikke smutte ind hos Steffen Rasmussen, men det gør den. Hans Henrik Andreasen, og han er altså også noget af en målrev. 9 scoringer i denne her sæson, står Hans Henrik Andreasen noteret for. Det går bare alt for stærkt for AGF'erne. De er snortoppe. De ved ikke, hvad der er op og ned i øjeblikket. Den Benjamin ligger den over til Henrik Hansen. Flugter første gang. Og så der, John Holmstrøm. 6-1. Det hele går OB's vej nu. AGF har lige været op og misbruge en stor dobbelt chance. Det er med Ren, Henrik Hansen og Bjørn Rundstrøm det her mål.